bevar din mor, når du vil forføre mig. Pas på din stolthed, når jeg tager det med min stilhed. Jeg danser alene rundt i diskret overlegenhed. Sidder skjult på pedestal og kalder mig selv intellektuel introspektiv. Går på kanten af min samvittighed med nok hormor til at kunne kalde mig selv en dum heroisk mand. Mig der vælger ham, der skal vælge mig. Ironisk lader der følge mig hjem i min seng. Ironisk lader der kalde mig smuk. Ironisk vil jeg glemme min intellekt og forelske mig i dig. Ironisk vil jeg lade dig forføre mig med din ømme maskulinitet, jeg ikke kan nænde at se dig foruden. Ironisk falder jeg ind i dig, og ikke omvendt. Ironisk kæmper jeg med piges dæmoner. Jeg er et ironisk mesterværk. 最终呢，已经醒过来了，但是这个概念呢，好像也是一个美女刚刚醒过来，有这么种概念。通过这个东西呢，形容春天的美，形容就是我所看见的这个女人的柔和的美，跟猫的动作的美呢，的一个统一体。